er jeg sur. Nu er jeg simpelthen sur. Nu er det fandme nok. Det ligger i siden af de ting. Jeg svarer så hørt ud af et. Jeg svarer det, der passer mig. Nu er jeg sur. Nu er jeg simpelthen sur. Nu er det fandme nok. Det ligger i siden af de ting. Jeg svarer så hørt ud af et. Jeg svarer det, der passer mig. Jeg fik at vide, mens jeg sad og spiste risengrød. Er det fordi privat, selvom man tjener for mange penge? Nu har du spurgt det samme 1000 gange. Jeg har ikke rum mere i hovedet. Jeg har ikke rum mere i hovedet. Jeg kan simpelthen rum mere i hovedet. Jeg troede, vi skulle snakke om fedmeoperation. Ja, jeg kunne tro med, at du kom selv om værsgo. Du har bare. Dumme syg. Spørg for Satan. Nu er jeg sur. Nu er jeg simpelthen sur. Nu er det fandme nok. Det ligger i siden af de ting. Jeg svarer så hørt ud af et. Jeg svarer det, der passer mig. Nu er jeg sur. Nu er jeg simpelthen sur. Nu er det fandme nok. Det ligger i siden af de ting. Jeg svarer så hørt ud af et. Jeg svarer det, der passer mig. Nu er jeg sur. Nu er jeg simpelthen sur. Nu er det fandme nok. Det ligger i siden af de ting. Jeg svarer så hørt ud af et. Jeg svarer det, der passer mig. Nu er jeg sur. Nu er jeg simpelthen sur. Nu er det fandme nok. Jeg ligger i siden af de ting. Jeg svarer så hørt ud af et. Jeg svarer det, der passer mig.